Den 3. december er der folkeafstemning om Danmarks retsforbehold i EU. Et ja vil betyde, at et flertal i Folketinget, uden at spørge befolkningen, kan afgive suverænitet til EU inden for alle retspolitiske områder. Det vil også sige områder, der stadigvæk er fælles for hele rigsfællesskabet med Færøerne og Grønland. Derfor burde færinger og grønlændere, der jo er danske statsborgere, have ret til at deltage i folkeafstemningen den 3. december. Men regeringen og et flertal i Folketinget vil ikke, at de nordatlantiske vælgere skal stemme i folkeafstemningen. Det mener jeg er i strid med demokratiet, det er i strid med menneskerettighederne, og det er også i strid med dansk statsret. Hvis det bliver et ja til folkeafstemningen, vil det kunne føre til, at nordatlantiske vælgere mister demokratiske rettigheder, uden at de selv har haft indflydelse på det. Med andre ord, de bliver behandlet som i kolonitiden. Det kan vi ikke acceptere, og det burde ingen demokrat i Danmark kunne acceptere. De fire danske forbehold, forbeholdet om unionsborgerskab, valuta, forsvar og retspolitik, har hindret en åbenlys og direkte kollision mellem EU og rigsfællesskabet. Men med en overstatslig retspolitik bliver det klart, at EU og rigsfællesskabet er på kollisionskurs. Stem nej den 3. december.